Du ser Natholdet, det er vores sidste program i sæson. Så er den hele hænden. Fuck mig. Anders? Åh, oh. Oh, jeg har en høj puls lige nu. Åh, jeg kan ikke snakke. Lene, jeg synes simpelthen, du klarer det helt fantastisk. Hvad med mig, Claus? Jeg er da også god! Og hjælp til at sige farvel. Ja, bagefter. Anders er tilbage den 7. september. Mads godt på jer selv i de her coronatider. Jeg er færdig. Men nej. Natholdet er ekstraordinært tilbage. Man er derhjemme og lige slår brand. Og trænet, altså der ligger meget. Jeg får ondt i ryggen af at spise kartofler, og det er faktisk ikke godt. Natholdet er tilbage mandag kl. 22.15 på TV2 og TV2 Play.